og velkommen til Lokal Gaming eventyr i WoWBiz. Hej alle sammen. Hej. Okay, så vi starter med at lave en ny karakter. Hvad skal vi lave? Alliance eller hårdt? Hårdt. Hårdt, okay. Hårdt. Så skal vi bare lave en forskellig race. Ja. Okay. Nok, ja. Men, ja. Ja. Jeg skal lige logge ind. Ja. Så mødes vi bare i Mall. Yep. Mål. Og hvad skal jeg lave? Hvad laver I? Jeg laver en shaman. Ja, hvad shaman? En gobling. Okay, så vil jeg være... Jeg laver... Jeg havde faktisk Tænker på store... Jeg laver en trold hunter. Okay. Ej, jeg vil altså gerne have haft en shaman. Nå, men nu laver jeg lige en shaman. Ja, det gør jeg også. Nej, så... Ej, ikke 2 shamaner. En eller anden går noget andet. Vi har brug for en DPS. Jamen, så er Mikkel så god. Jeg tager Death Knight. Tak. De kan også få noget godt gear. De kan være rimelig seje. Ja, præcis. Det er mega En gobling Death Knight. Fedt. Hvad skal jeg hedde? Det ved jeg ikke. Okay, jeg har et navn. Jeg hedder Carhartt. Jeg ved ikke hvorfor, men det ved jeg bare. Yes, jeg kunne... Okay, jeg hedder Roulade. Det var mit navn. Ej. Nå, jeg logger bare ind nu. Hvor var det, vi mødes på? Intershop, eller? Ja, vi mødes bare i Mall. Okay. Altså, i stedet for alt det der shizzle med at tage sådan nogle... Ja, vi skal også lige have noget gear, jo. Ja, i stedet for at opdage ting for stil, så Ja. Shizzle. Ja. meget mere spændende. Shizzle. Shizzle. Stop det der, please. Okay. Jeg går til Intershop, eller hvad den hedder. Shop i hvert fald, og så skaffer noget gear. Hvis folk ikke kender WoWBiz, så er det en WoW private server. Og nede i description ligger der et link, hvor du kan komme ind på hjemmesiden, og så kan du se, hvordan du kan join serveren. Det er fuldkommen gratis. Fuldkommen gratis. Yep. Ingen noget med betale eller noget. Ret dejligt. Hvis jeg selv Meget dejligt. Jeg har glemt at starte. Se hvor lang tid vi kører for, fordi højst 10 minutter ad gangen. Ja, jeg er bare hen og finde noget gear. Blæk. En, Jeg tager også noget. de skal en Honda skal den ikke på agility. Jo. Jo, det tænkte jeg nok. Hvor er det du? På en lige måde. Du skal bare tage det første, det der hedder Beastmasters. Det er nemlig noget, der giver intellekt også. Så... Giver Beastmasters intellekt, eller hvad? Nej, men der er den første side, som du siger, jeg skal tage, der er noget, der giver intellekt, så... Jamen, det er kun den der... Dem, der hedder Bindings of the Five Thunders. Hey, er det ikke en shaman i det her level? Er det ikke noget med, at han skal bruge det samme gear som en hunter? Nej, du skal bruge intellekt. Thor sagde, at det, man kunne lige så godt tage Rogue Gear. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det lyder sgu dumt. Du skal bruge intellekt. Men det er jo dem, det der ting of the Five Thunders. De er Hvad hedder, hallo Fabian, hvad hedder du? Jeg tror, jeg skal bruge Soulforge. Wow, han har en nice hjelm, ham der. Den er sindssyg. May your blades never dull. Sådan. Ej, men det er simpelthen så grimt, det her Warrior Gear. Det er så grimt. Hvor er du henne? Du hedder Roulade. Jeg prøver lige at finde dig. Jeg kan se det her. Nå, der er du. Hold da op. Det gør nok ikke særlig pænt. Hvad er du?
Hold da op. Hunter, du har taget Rogue Gear. Ja, men agility. De skal jo Ja, bruge agility. men prøv, Anders, det Ja, er på den første, det er det på den første side, du skal tage. Er det? Ja. Jamen, jeg tager det bare igen. Be safe. Det er ikke sjovt. Jo. Jo, det er. Nej. Det er noget, det Og ikke er. jeg har højere level end jer. Det havde jeg egentlig lige glemt. Fabian, hvad har du, hvad hedder du? Dolakar. Jeg deleter lige alt det giver. Og så Okay, så- køber det igen. Der går lige lidt tid. Hvad lever du i, Mikkel? 55. Nå, Ja, ja. Death Knight. Ja, det Tak. okay. Det vil jeg ikke have. Nå, du loadede i eller sådan et eller andet. Hvad? Gjorde du ikke et eller andet? Jeg kan ikke smide den ud nu. Det var fordi jeg bare gik i stedet for at trykke cancel. Så bugger den. Så blev jeg nødt til at logge ind og ud. Det var ikke med vilje. Ja, Det det er vil en du mega sej, sagt. det er en mega sej hjelm, han får. Eller du får. Ja, men jeg skal lige delete alt. Jeg tager lige alt ud, og så deleter jeg det. Og så køber jeg alt det giver der. Så mig Hvorfor kan jeg ikke finde det der? Fabian, vi tager bare lige de der quests der, sådan at Jamen, jeg kan ikke finde det der shaman gear, mand. du skal bare Det gå er spredt ud over det hele, Fabian. Jamen, det der nederen, hvis jeg mener. Okay, jeg kan kun få sådan 2 100 svær. I keep carrying more of Det those. er også fint nok. I keep Ah, Men det er jo okay, det er ikke. Okay, kun 1 hånd svær. Kan du ikke bare få et tohåndssværd, eller skal jeg ind på min højere level og Kan noget vide, om- til dig? Vi kan jo bare tage min mand og så min høje level mand og så, ja. Og så smide våben, hvis der er. Ja, men vi er jo ikke Eller level vi, 85. eller vi kan skaffe det selv. Vi er ikke level 85 endnu. Så Vi kan ikke bruge det til noget. skulle jeg egentlig... Nej, tis. Sådan. Hvad skal vi gøre med i forhold til at level op, når jeg er højere end level jer? Vi tager bare de der quests, mig og Fabian. Hvorfor kan jeg ikke finde den? Okay. Så I tager bare de quests? Ja, det må være omkring level der. Ja. Nej, det er først i level 40, man kan. Eller 41. Kan jeg ikke At man kan få de quests der. Ja. Om det går også ret stærkt. Er det så bare det her brug, gear, den Mikkel? der Mikkel, er det så det her gear? Hvad? Er det så det her gear, jeg skal have? Hvor er du? Jeg er her. Du kan minimap. God idé. Her, Mikkel der. Her. Der, ja. Jeg er ved at blive vanvittig. Er det så svært at finde Til at det? købe en ny bue, eller... Nej, Jamen, taxi kan et ikke hjælpe gevær. mig. Jeg gider ikke bruge gevær. Buer de sejre. Du får et meget bedre gevær. Så du skader meget mere, i stedet for den der møg starter. Okay. Altså til at så købe et eller andet melee. Men hallo, hvad skal man bruge for at købe den der levelingsbue? Hvor får man den hen? Det er sådan nogle... hvad fanden var det egentlig, de hed? Champion Seal, det er sådan noget, det hedder. Hvor får du dem hen? Det ved jeg sgu egentlig ikke. Fabian, ved du Jeg har det? ikke spillet så Royal Retail. Ved hvad? Ved du, hvor man får dem der... det der... Ja. Jeg Okay, det kan godt være, jeg er pænt dårlig til at tage op i de her talents, men Death Knight, det er ikke lige det, jeg har spillet mest. What? Hvad er det for lige for nogle... det er nogle okay sindssyge våben, han har. Nå, Fabian, skal vi ikke bare komme ud og level op, så vi kan få de quests så hurtigt muligt? Nej, jeg skal lige... Jeg tror lige, vi tager en pause her. Velkommen, eller tak fordi I så første del af vores eventyr i Warbees. Vær sød og thumbs up og subscribe og alt sådan noget. Alt det shit. Og comment. Ja, og alt det shizzle der. Ses.